Let's go. Lige præcis. Let's go i ingen vind. Det betyder normalt genakkersejlads. Man tænker, nej, den står godt. Men det gør den overhovedet ikke. Slet ikke. Den kunne ikke stå værre. Så vi ruller altså lortet ind, og så tænder vi for motoren. Og det er ikke det værste, fordi der er lidt smalt stræde, vi skal sejle igennem. Det kunne sagtens gøres for sejl, men med motor har man selvfølgelig lidt bedre styrekraft. Og det er de her små sataner, man ikke vil ramme på. Men bare roligt, vi er ikke de eneste, der gør det. Faktisk ret mange, der sejler igennem her, så det er ikke noget problem. Men det skabte lidt spænding, og lidt senere på dagen virker det til, at vi kan få genakkeren til at stå igen. Og det er hårdt arbejde at rulle sejlet ind og ud, så vi trænger til en dukkert, for det er hamrende varmt. Det er en af de der mange hedebølger, der kommer ind over Europa. For at være helt ærlig, så tror jeg faktisk bare, at Echo gerne vil med. Og Anker har det helt fint med at ligge her og kigge på. Sådan en dukkert, den gør underværker, selvom vandet er 30 grader varmt. Og det er det også en lille smule grænseoverskridende at ligge her bag båden på flere 100 meters dybde. Men altså, det gælder bare om at holde godt fast i den snor her. Efter vores lille baderulle, så er det tid til at prøve at fange en fisk igen. Den her gang med et blink, der stikker lidt dybere ned. Og mens du måske sidder og griner af, hvor dårlige vi er til at fange fisk, så spiser vi også lige en dejlig restefrokost, mens vi nyder udsigten af Menorca. Det er skudt så tosset døv. Og så er det tid til en dukkert igen. Og hvis du har set med så længe, så er du vel berettiget til at fortælle os, at det her det er ikke i år. Vi kan da ikke begge to hoppe i vandet. Hvem styrer så båden? Jeg har ikke noget at sige til vores forsvar, men autopiloten styrer, og ja, så kom der med det voksen skal ud. Og så, den er lige sidst lidt bedst. En fjæsing. Kæmpe blink til sådan en lille fisk. Clausens fiskehal, nu skal vi fandme af fjæsing. Woo! Og ærligt talt, vi anede ikke, det havde bid. Vi opdagede det, da vi hævde lenen ind, fordi vi skulle til at smide anker. Og vi ville gerne smide her, men der var simpelthen proppet, så vi sejlede videre til en anden bugt. Og krydse lige fingre for, at der er plads til os her. Jeg tager et fedt herinde. Folk har ankret op til klipperne, og det har vi sgu ikke lige prøvet før, så det tror jeg ikke lige, vi er klar på lige at prøve. Nu har vi prøvet at smide 20 meter på 6 minutters dybde. Så det er ikke sådan mega rart i mausen. Nu har vi lige haft taget ankeret op, fordi vi kom lidt for tæt på Sun Odyssey-båden derovre. Og vi har taget 25 meter den her gang. Så nu må vi lige se, om ikke det kan lade sig gøre det her. Franskmanden herovre synes vi måske er lidt tæt på hans anker. Så må jeg lige ned og kigge, hvor vi ligger i forhold til ham. Nu ligger vi her i en bugt, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Fordi der var ikke lige plads op ved det der Ciutadella. Sådan siger man det på spansk. Jeg har lige været en tur i vandet for lige at tjekke franskmandens anker derovre, og det er rigtigt nok, vi ligger sådan stort set ovenpå den. Så svømmede jeg lige hen og sagde bonjour, og så voulez-vous. Så sagde han super fint, på dansk selvfølgelig. Og så tænker vi lidt på, at det kunne da måske være, at man skulle prøve det der med at smide trosser ind i land. Ikke nu. Nu skal vi have noget aftensmad og filetere en fjæsing, og så må vi se på det i morgen. Og jeg skal ikke kunne sige, om det her det er en ullermåler, men den smagte i hvert fald godt. Og jeg kunne godt tænke mig at fange en til. Men her til sidst på aftenen, der fanger Christian bare lige en øl. Og det er heller ikke så ringe dog. En iskold øl, og så har han til og med også lavet aftensmad til mig. Så er man da godt gift. Og så blev det endnu en nat i cockpittet.